mig som et brus. Hvis jeg har tænkt at hvile mig en stund, så siger hun. Der kommer hun. Hun er sgu lidt ked af det. Først vil jeg stå på dækler og sin bag. Koldbuk og slår, ja, det synes hun er sjovt. Svitten vil jeg stå og slider som et aks, så siger hun straks. Min datter vil jeg ordne alt, der ikke det jeg ikke kan. Hun synes hendes farmand er en supermand. Og det tit og klappe, klappe kage og sige som skib og træk. Selv efter tårn med rose på sit slot, der siger hun blot. Skal jeg til fodbold, så vil tøsen med. Først siger jeg nej, men så tager vi afsted. Hun går op i det med sjæl og krop og råber op. Min datter vil jeg ordne alt, der ikke det jeg ikke kan. Hun synes hendes farmand er en supermand. Tid er hun kørt træt, så putter hun sig ned og siger godnat. Endelig et øl i fred og ro til mig, det kan tro nej. Min datter vil jeg ordne alt, der ikke det jeg ikke kan. Hun synes hendes farmand er en supermand. Marlene, hvem er den bedste i hele verden? Mor.